Hej, går det godt? Jamen, det var godt at høre. Det er lang tid siden, var. Nå, men mig og Firetruck, vi holder jo en PC-turnering i Monopoly 3, og den kommer til at være på torsdag, og vi vil gerne have nogle tilmeldinger af hold, og hvis du ikke har et hold, så kan du også godt tilmelde, og så prøver vi at finde et hold til dig med alle dem, der har tilmeldt sig uden et hold. Men det bliver på torsdag omkring kl. 21, der vil komme en update senere i forhold til, hvor mange der har meldt sig til os, noget, så vi kan sætte nogle hold sammen, og vi kan finde ud af, hvilke game modes der skal være. Det bliver 4 mod 4, der vil ikke være noget FFA eller noget, det synes jeg ikke. Eller det synes vi ikke, vi er så nok skill. Det vil være team-based, og der må kun være danskere, ikke nogen udlændinge. Men det er jo sådan nogenlunde det, der vil være mere info i beskrivelsen, og det vil være, og I vil kunne se, altså, hvordan I tilmelder jer, og så videre. Så der ses vi. Hej.